Hej dudes, det er Gamgin her sammen med Spyplant, og velkommen tilbage til vores Minecraft-serie, hvor vi prøver lige nu at gennemføre Minecraft ved at være nede i Nether, og det endelig lykkedes os at finde en Nether Fortress. Ja, og det betyder, det så kan det blive jul, Spyplant, ikke også? Det kan ikke blive, det, altså, ved godt, teknisk set har det været jul, det har ikke været jul i Minecraft endnu, fordi vi har først lige fundet den der Nether Fortress, ikke også? Det er rigtigt, og der er det her blaze spawner heroppe, som vi skal have nogle blaze rods, mm-hmm. Vi skal have nogle sadler, og vi skal have lidt af det hele. Kan jeg love dig for, vi skal. Og så skal vi så også finde hjem. Ja, den tid, den så. Ja, det er præcis. Lad os prøve at dræbe nogle af dem her. Jeg kan love dig for, vi skal. De flyver hele tiden ud over. Der er også en her. Har du fået noget endnu? Jeg ved ikke, om den der dropper noget. Den satte ild til mig, og så døde. Men den er der jo. Man kan faktisk se på dem, hvornår de er sure. Fordi hvis der er ild i dem selv, så er de sure. De er mega sure alle sammen. Ja, de er sådan sure. De er så mega sure. Og det der, der er for eksempel ikke ild i den der, ikke? Kan du se den der deroppe? Ja. Og så lige med, så kommer der ild i den. Se, nu kommer der ild i den. Og så lige med, så skyder den de der cooler ting. Vi burde have taget en bue og pil med. Åh, tysk, hvad? Ja, vi burde have taget den nu. Den døde. Så, den droppede en. Yeah. Der ligger også en her, mand. Lidt flere end en, ikke? Men det er altid en start. Nå, jeg har to nu. Jeg har to. Godt nok. Vi skal nemlig bruge det, man kan lave dem om til. Så hvis man putter dem i crafting table, så får man blaze powder. Jamen, det kan jeg lave bare. Og der får man to for en. Jamen, jeg kan bare lave det her i almindelig crafting. Ja, det vil sige. Okay, skal jeg bare lave dem med det samme eller noget? Ja, det kan du godt. Sådan, nu har vi fire af dem. Der er en, der er herude igen. Dem, der røger herude, de er gode. Ja, det er rigtigt. Skal I skyde det der på mig? Åh, den er super mig. Åh, super, så kan jeg tage den. Jeg er død. Jeg fik en mere. Godt nok. Der burde... Åh, kiste! Er vi klar til at åbne den her kiste? Vi skal have sadler. Vi skal have så meget sadler. Der var en golden horse armor. Ja, ja. Så kan man... Okay. Så kan vi... Få noget armor på, de der heste. Få gylden armor på nu. Ja, ja. Det bliver den flotteste hest på savannen, det kan jeg godt lukke. Åh, endnu en kiste. Endnu en kiste. Hvad? Herovre. Bag dig. Derovre. Okay, sadel. Bum. Et guldsvær. Ja. Ja, så har vi det også, ikke? Jeg ved ikke. Den er virkelig tændt, den der. Det er den, der er med mig også. Men husk, du kan blokere sværet, hvis du... Hvis jamen, skjold det? Ja. Ja, nej, jamen, skjold det selvfølgelig. Jeg tænker, at dem her ikke, de er virkelig gode at dræbe. Fordi man kan være så heldig at få et wither skjold. Og så kan vi spawn en wither på et tidspunkt, når vi har tre af dem. Okay. Ah. Sådan. Men det er rigtig sjældent. Jeg tror, det er sådan noget 5% chance eller sådan noget. Okay, så skal man dræbe ret mange, hvis man skal have tre, siger jeg bare. Ja, præcis. Men man kan få looting, som er en enchant, der gør, at der er større chance for, at de dropper. Okay. Vi skal i gang med enchanting, det kunne være meget fedt. Ja, det har aldrig sådan rigtig gjort mig. Nej. Men det er rigtig godt. Swimming in lava. Og det er meget fint. Jeg havde prøvet at blokke af med noget træ, men det kan jeg godt se nu, det har ikke fungeret. Ja, er det ikke så godt. Har du flere blocks? Fuck, jeg har masser. Godt nok. Skal vi derned? Ja, der burde være nogle flere kister. Jeg holder øje med gas, fordi det er farligt at blæses lige her, for der kan blive skubbet af. Også selvom jeg holder shift ned? Yes. Skal jeg bare hoppe her? Ja, det tror jeg er en god idé. Hvis det er tre hjerner. Bum. Der er flere kister. Er det rigtigt? Ja. Oh yeah. Okay, jeg går den her. Jeg tager sådan her kiste. Okay. Der er to sadler i den her kiste. Det er ret heldigt. Der er to. Det er ret heldigt. Den er til dig. Oh yeah. Så vi skal have med. Der er også golden chestplate. Det er som om du bare lader de der guldting ligge. Det kan jeg ikke forstå. Forstår jeg ikke. Det er guld. Hvad? Ja, det er rigtigt. Det er guld. Men det er guld, mand. Bare ikke så godt guld. Okay, du har 3 plus. Hvor meget powder havde du? Det er 3 rods og 6 powder. Okay. Pro gamer lige her. Det burde næsten være nok, ikke? Jeg tror, vi lige vil være der. Vi må heller lige være sikre. Fordi ja, chancen for, at vi nogensinde kommer tilbage hertil, den er meget lille. Chancen for, at vi ude kommer hjem, den er også meget lille. Det er rigtigt. Der er lige en wither skeleton heroppe, som jeg lige lyst til at dræbe. Ja, selvfølgelig. Det kunne være, man får et skold. Ja, vi ved godt, hver gang du ser levende ting, så skal de dø. Også selvom det er døde levende ting. Ja, så jeg ved ikke helt. Sådan her. Tænd
Den er sur. Ja, man kan have skjoldet jo, så kan man lige blokere det. Det gør jeg slet ikke. Okay, så når vi har fået de sidste her, lad os lige få en mere. Bare fordi, okay, jeg tror godt, jeg får en mere. Men han er mega irriterende. Vi skulle have taget bur og pil med. Ja, det skulle vi i hvert fald. Jeg har en idé. Jeg kan lave sådan... Det var fedt det der. Nu er den herovre. Nu er den død. Tabte den ikke? Dobbede den. Jeg fik en. Jeg har en. Nå, fik du en? Okay. Alright. Lad os komme ud herfra. Ja, nu smutter vi. Så, vi har også fået 2 sadler alt muligt. Det er perfekt jo. Ja, og guld, heste, armer, altså... Der er ikke det, vi ikke har fået for det her. Så hjemturen kommer til at tage... Ja, det kommer til at tage lang tid, fordi vi er ingen der om, hvor vi skal. Så ja, det finder vi lige ud af. Skal vi sige, at vi lige klipper her, og så ses vi hen ved portalen? Ja, eller så går vi... Vandrer vi den lange vej. Ja. En aftale. Så ses vi lige om lidt. Vi ses lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, det tog lidt tid, Spyplan. Det tog lang tid, faktisk. Det tog for lang tid. Men vi er tilbage igen, og vi har lært, at hvis næste gang vi tager nede, så markerer vi lige den vej, vi går. Fordi det tænker vi meget smart fremadrettet. Så lige et pro-tip her for os pro-gamere her til jer. Birketræet vokser ikke, Spyplan. Hvorfor gør det ikke det? Nej. Jeg ved det virkelig ikke. Altså, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om det ikke gro i nether, eller om det er, fordi det er birketræ, og nether også hader birketræerne eller andet. Ja, net selv. Birketræer er så nederen, at selv nether vil ikke have dem. Ja, det kan jeg, det kan jeg også stå. Jeg er enig med nether, altså. Jeg har sat de her fakler, fordi det kan være, den ikke havde lys nok. Men... Nu har den lys. Det skulle have mening. Ja. Nå, lad os smutte tilbage igen. Lad os komme hjem igen, mand. Let's go home. Hjem. Okay. Så vi har faklen, eller vi har sadler nu. Det har vi. Vi har sadler nu, ja. Så nu skal vi finde en hest. To heste. Vi skal finde to heste, det er det, vi skal. En hest. Okay, og vi har golden horse armor, også meget vigtigt. Den, ja. Vi har røde svampe. Diamonds. Det er næsten det vigtigste. Ja, hvor fanden er det, der er diamond sådan? Jamen, de lå i en kiste. Der lå bare to i en kiste. Men vi skal faktisk... Du havde jo bøger, havde du ikke? Du mener nogle bøger. Jo. Okay, bøger her. Sådan. Fordi hvis vi får 4 obsidian, så kan vi faktisk lave et enchantment table, som er de der, man kan bruge til at enchant sit gear. Det skal vi have. Det er så meget, det vi skal have. Giv mig den. Fik jeg den? Jeg fik den ikke! Jeg fik den. Nå, du fik den. Okay, ja. Yeah. Altid når du fik den. Ja. Yeah. Den ligger ned i lavaen. Hvad var det, du så kunne lave enchanting table? Det er det, vi kan. Det skal vi lave. Og så bruger vi redstone til at lave en fuldautomatisk enchanting table, hvor man bare trykker på den potion, man vil have, og så laver den potion, man vil have. Altså et enchanting table kan ikke lave potions. Det kan bare enchant dit gear. Okay, det er en anden, jeg tænker på. Brewing stand, ja. Ja. Nå. Der var faktisk mange, der skrev, at i den village, vi var i, der var der et brewing stand, som vi ikke fik med. Jeg stjal ellers med arm og ben, hvad jeg kunne. Ja, vi manglede bare, det var lige den, vi lige missede der. Vi har 2 klokker. Ja, det er godt. Dem kan vi hænge op. Det kan vi i hvert fald. Kan jeg få en... så kan vi nok komme ud. Den er fint der. Sådan, mand. Så kan vi ikke komme ud. Hvis der kommer monster ind, ikke også? Så gennem klokken. Kan du se det? Survival mechanics. Kan jeg få et stykke obsidian, for så kan vi nemlig lave den her. Der. Boom. Er vi klar? Oh. Let's go. Mega klar. Nej, var det 2 diamonds? Det var nok 2 diamonds. Men det har vi jo også. Ja, vi har masser af diamonds. Vi er rige. Ja. Prøv at se den der. Okay, så hvad? Okay, så hvis vi gerne vil enchant... vi skal bruge det der blå noget der, skal vi ikke? Det har jeg her. Der er lapis her. Boom. Nice. Very nice. Og så skal vi jo så putte et... Jeg tænker, vi i hvert fald skal putte vores diamond px derinde, ikke? Det vil være godt at enchant den. Problemet er, prøv at se, du kan se, der er kun ting, der kan give dig efficiency 1, eller et eller andet med 1, unbreaking 1, ikke? Ja. Vi skal have noget, der giver os en efficiency 5 og alt muligt. De høje tal. Men dem får vi, det er der køerne kommer ind i billedet. Hvad? Fordi der... har vi noget? Vi skal have bookcases, er det det, vi skal? Ja, bookshelves, lige præcis. Bookting. Og har du nogle planker, fordi vi skal nemlig have... Jeg har 26 bøger, det er ret mange bøger. Jamen, dem har jeg minet i. Der er man. Godt nok. Godt. Planks. Sådan. Fordi så kan vi nemlig lave... Det er en start. Vi kan lave 5. Og så kan... Vi skal nok sætte den et andet sted, tænker jeg. Vi skal nok have sådan et dedikeret sted. Måske sådan herover. Ja. Ind i hjørnet eller den. Ind i hjørnet. Mega fedt. Vi laver vores bibliotek nu, ikke også? Ja, lige præcis. Så vi laver lige plads til det her.
Laver vores bibliotek. Så gør vi sådan her. Ja, det var ikke. Vi har ikke flere. Ja. Den start. Så. Så prøv at se. Jeg er ret sikker på, at vi smider den ind nu. Ja, ja. Prøv at se. Nu kan vi få efficiency 2. Og 3. Jeg kan få unbreaking 2. Okay. Er det godt? Ja, det er rigtig godt. Jeg tror, jeg tager efficiency. Er det ikke efficiency 1 stadigvæk? Jeg ved ikke, om jeg vil vente. Hvad siger du? Ja, på min der står der... Den første hedder efficiency 1. Den koster 1 lapis. Nummer 2 hedder også efficiency 1. Den koster 2 lapis. Den vil man nok ikke helst ikke... Ja, den er lidt uheldig. Sådan er det bare. Er det bare en dyr version? Ja, det er det. Hvorfor er det? Men vi skal noget mere 3, fordi at... Du fælder ikke det. Okay. Tror lige, du skulle til at fælde min mega fede... Nå, nej, den fælder ikke. Bare roligt. Og sindssygt. Den birketræerne. Prøv at se den her skov. der var engang en skov her. Den er her ikke mere. Jamen, birketræerne er væk, ikke også? Det var det, der var helt det gode. Mening. Du sagde, det der birketræ, så jeg tager det her birketræ herovre. Ja, ja, nu kan jeg få efficiency 3. Det vil jeg gerne have. Bum. Efficiency 3 på en pickaxe. Jeg kan få en endnu dyrere efficiency 2. Nå, wow. Eller så kan jeg få efficiency 2, men den kræver, at jeg er level 16. Det er ikke... Nå. Jeg kan indtjente den for dig, jeg er level 22. Okay. Skal jeg gøre det? Go for it, man. Hit it. Jeg mangler... Jeg kan kun give dig efficiency 2, desværre. What? Er det okay? Det kan jeg desværre kun. Ellers så må du gerne få den tilbage igen. Jeg kan ikke selv give den efficiency 2. Nå, kan du ikke? Vil du gerne have efficiency 2, for så kan jeg godt give den det. Okay. Jeg skal være level 16. Nå, men jeg er level 22 nemlig. Hit. Så giver den efficiency 2. Ja, sådan. Så. Og silk touch vil vi også gerne have. Hvordan får vi silk touch? Ja, det tror jeg desværre ikke... Hvordan får man det? Efficiency 2, det er da meget godt. Så min er lidt hurtigere. Ja, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det allerede nu. På det død, der miner den. Der miner den ikke hurtigere. Jo. Jeg kan mærke det. Ja. Lad os se det der. Wow. Oh my god. Jeg miner faktisk lidt hurtigere. Så det er meget godt. Det fortjener, at vi lige gør sådan noget. Bing. Sådan. Ding. Den skal være det. Jo. En ting, vi mangler, ikke også? Ding dong. Det er 200 endermans. Ja, dem skal vi fange. Dem skal vi i hvert fald have dræbt nogle af. De svarer dog kun natten, er jeg ret sikker på. Vi fandt 0 eller sådan noget. Vi fandt 1 nede i natten. Ja, den kom i natten. Den røg i lager, så... Ja. Og den hoppede ned i lageren. Den tog vi på sindssyg. Så den nemmeste måde at farme dem på, er det bare ved at vente på, at det bliver nat, og så rende rundt og dræbe dem eller noget? Det er jeg ret sikker på. Altså, man kan godt lave alle mulige, men så bliver nogle meget specielle farme, man skal lave og sådan noget. Og det tror jeg tager... Så er det hurtigere bare at dræbe dem om natten, ikke? Okay, okay. Men det vil sige, at nu skal vi faktisk ud og se, om vi kan finde nogle heste. Og heste. Nå ja, ja. Begge dele. Det er jo faktisk godt. Lad os lige tage sadler med. Nå ja. Hvis nu vi finder en god en. Jeg mangler lige et svær. Det gik lidt stykker dernede. Nå ja. Jeg har stadig halv på mit svær, det må være fint. Altså lever vi bare... Vi lever af, hvad vi finder derude i naturen. Bare blandt. Åh ja, vi lever af bær og alt muligt. Vi lever af bær og æg fra kylling og sådan noget. Ja, det kan man så ikke spise, men desværre. Vi er på vej. Jo. Der er en creeper. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan lukke den inde et eller andet sted. Nå. Okay. Den... Jeg keder det ikke, men den despawner nok, når man går langt væk fra den. Jeg vil fange den og gøre det til min bedste ven. Nå, ja. Hvorfor vil den ikke ind i min... Den vil ikke ind i min fælde. Jeg kan prøve at hjælpe dig. Okay, prøv. Ja, ellers så bare dræb den. Ja. Sådan. Så det der pro-gamer lige der. Jeg så det godt. Pro-gamer. Ja, det er faktisk ikke dumt. Ja, okay. Hestespawner nok ikke i ørken, men endermans gør. Så nu, så er det jo måske en anden vej. Vi skal have hestene, Spyblind. Ja, fordi men, når vi først har hestene, så kan vi ride rundt. Over det hele. Ja. Hestene kan vi ride rundt på. Ja. Kan man tæmme kaniner? Det kan vi nemlig. Man kan ikke tæmpe den, men du kan godt bare have den. Hvordan kan jeg bare få den? Eller du kan finde, hvis vi finder nogle af de der slimes der, som vi desværre ikke har fundet nu, så kan man lave sådan en snor, så du kan have min snor. Ah. Bare slæve rundt på sin kanin. Jeg tænker, at vi lader være med at dræbe de her får, fordi så kan vi jo lave en anden farm. Okay. Okay, det er første gang, jeg hørte dig sige, at vi lader være med at dræbe de her dyr. Ja, vi skal nok ikke ud i den her ørken. Vi skal finde et andet sted end den her ørken. Ja, der er birketræ derovre, har du set det? Åh, ja. Er du okay? Ja, okay.
Se, jeg troede bare, at de begge to sprang i luften på dig der. Det her, det er et swamp biome. Ja, et sump biome. Og der kan der spawn slimes, som vi skal bruge. Hvad med krokodiller? Kan der spawn krokodiller hernede? Ej, det kan der faktisk ikke. Det skulle okay. De godt nok have. Det kunne være fedt. Nej, helst ikke. Det kunne være ret sejt, at der er krokodiller i Minecraft. Altså, hvis de ikke bider, så er det fint. Ja, sådan nogle fredelige krokodiller der. Ja. Jeg kan meget godt lide, at jeg kan rende rundt og ikke være bange om dagen, nemlig. Eller ikke være så bange. Er det rigtigt? Okay, så her kan der være heste, siger du? Ja. Det kunne da godt. Det er bare et spørgsmål om tid. Før vi er ridende. Meget tid. Ej, måske. Hvad den her gang, her? Altså er det ikke tredje gang, hvor vi prøver at finde et eller andet? Altså jeg mener, diamonds, nether og nu heste. Utroligt, vi ikke ved mere væk fra hinanden endnu. Hvor er du overhovedet? Hvor er du der? Ja, lige der. Ja, du tænker tredje gang er lykkens gang, den her gang. Ja, lige præcis. Der finder vi bare heste. Så nemt. Altså, de er lige rundt om hjørnet her. Ja. Altså, jeg fik engang sådan en føl op i en båd. Og så mens det var i båden, så groede det til stor hest. Så havde jeg en hest i en båd. Du kan også bare få en normal hest i en båd. Nej, det synes jeg altså ikke, jeg kunne. Det kan man måske godt. Ja, det tror jeg godt, man kan. Jamen. Men det var ret sejt alligevel. Det var mega sejt. Jeg ved ikke, er der mange heste, der godt kan lide at være i snitbiomes? Nej, det ved jeg faktisk ikke helt. jeg er lidt usikker på, om de spawner i sådan en snitbiome her. Kan vi ikke bare lave sådan en klodshand, og så tæmme sådan en ko og ride på den? Der er lamaer. Dem kan man også ride på. Det ved jeg faktisk ikke. Kan man det? Bare lamaer? Det er jo, lidt usikker på. Men du kan ikke styre, hvor de skal hen. Nå, ja. Du kan kun trække dem med en snor. Så. Ja, det er nogle balamaer. Ah, det var... Ja, det var... Den var god. Den var god, ja. Den var god. Den var noget. Okay, hernede kommer til at være heste, ikke? Og der... Det er hestestedet. Er det ikke hesteland, det her? Det er hesteland. Horseland. Det er det for Ringnes Herre. Nu bliver det også mørkt. Ja. Det er fedt. Ja. Der er heste! Grise. Er det rigtigt? Heste! Zombie? Og zombie. Jeg redder dig lige. Kan du huske dengang, jeg reddede dig fra zombie? Tak for det. Der er to. Det er så godt det her. Hvad for en vil du have? Kan jeg bare tage den sorte her? Den med nogle prikker. Jeg så tager den her med hvide prikker. Det vil du være ikke. Det du skal sætte op på den. Så smider den der af nogle gange. Og så til sidst, så bliver I så gode venner. Og så kan du simpelthen putte den sæd på den. Ja. Så man skal lige... Den skal lige vide, hvor den har dig og... Ja. Lige blive gode venner med den. Den skal vide, at jeg tager ikke nej for et nej. Nej. Han er hest. Sådan der. Også. Det kan godt være, at den siger nej. Nej! Jeg har ikke taget sæden med. Har du ikke taget sæden med? Og det mener du bare ikke. Hvorfor har du ikke taget sæden med? Ja. Det ved jeg faktisk virkelig ikke, nu hvor jeg tænker over det. Du har bare taget det hele med. Ja, jeg er klar. Jeg har taget... Black Beauty har fået guldarmer på alt muligt. Det er mega klar. Ved du, jeg tror... Jeg gør det imellem episoderne. Så smutter jeg lige ned og henter den her hest. Okay, du kan ikke engang få den hjem. Vi har ikke engang nogen snor eller noget. Men jeg tager et screenshot af koordinaterne. Så kan jeg lige smutte tilbage her. Okay. Bare sige, det er helt vildt fedt at have en hest. Så rider vi bare... Tak for det. Vi rider bare videre. Eller går og rider videre. Ja. Vi skal have nogle endermans. Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi er nødt til lige at få i hvert fald én enderman. Vi har én enderpøder derhjemme. Det så jeg. Sådan. Hvor mange skulle vi bruge? Ja, omkring de der 15-20 stykker, ikke? Så. Jamen, det er jo skønt. Det er jo lige vildt ved hverdagen. Ej, har du set den der rider på en... Den rider på en... en spider? Nå ja, det er faktisk ret tjent. Det er faktisk ret tjent. Men det er heller ikke sjovt. De er lidt tjent. Kan vi også ride på en spider? Nej, desværre. Eller... Den er mega sejn. Den er ret hurtig, den der hest, faktisk. Den er vildt fin. Tror du, du har fået en rigtig hurtig hest? Kan de være forskellige... Ja, det kan der. Det er meget, det er faktisk, der er sådan et kæmpe stort system med, hvordan man får breedet hestene rigtigt. For så skal man have to. En, hvordan man også hopper, man kan få dem til at hoppe højt og løbe hurtigt. Så skal man breede nogen, der både kan hoppe højt og løbe hurtigt, for at få den bedste race og sådan noget. Fuldstændig som i virkeligheden. Ja, lige præcis. Dressurponyer. Ja. Så du har nok fået en, der kan løbe hurtigt, men måske. Hvis du prøver at, du kan holde space inde, og så er der sådan en lille bar dernede. Så når den kommer op i det orange, så skal du slippe, og så hopper den det højeste mulige. Okay, så det skal man jeg lige ramme. Jeg ved faktisk ikke, om det er højt. Eller... Og det lyder... Jeg tror, der har fået en ret god hest, helt ærligt. Den hopper godt nok højt. Woohoo! Den hedder Jumpy. Åh, nej. Nå ja, det skal også en navngivning.
Den hedder... Ja, okay, det lad vi lige se, hvad der gør, jeg tænker. Det er nemmere. Ja, og jeg, så jeg, også lige navn i min hest, som jeg får senere. Ja. En eller anden dag. Altså, min kan godt bare hedde Frederik, vil jeg sige. Okay. Det er fedt hestenavn. Det er ikke mange endermænd, vi har fundet, hva'? Nej, det er det faktisk ikke. Det er lige underkanten af endermænd. Det var ret hurtigt, vi fandt heste, ikke? Altså... Jo jo. Og Fortress var også vildt hurtigt, vi fandt det. Ja. Ja, det var vildt hurtigt. Det var det ikke. Åh, oh, der er en ravine her. Nej. Du skulle nok ikke falde ned. Ja. Nej. Der er flere heste. Åh, der er et lille føl. Ikke dræb det, Sparkplan. Ikke dræb det. Nej, godt, nej, nej. Det gør jeg ikke. Hver gang du ser noget, der er levende, så tænker du med det samme, det skal dø. Frederik gider ikke helt være hernede i vandet. Nej, det gider de ikke, de der heste der. Det må du Frederik. Frederik, det er ikke noget, du skal bestemme, Frederik. Flere heste. Okay, heste kan vi godt finde. Ja. Edderkopper kan vi også godt finde. Og der er en village herovre. Nej. Well. Så kan vi være der i sikkerhed for natten. Det kunne vi. De har en stald med heste. Hvad er det her? Nå, det er en zombie villager. Åh. De har en stald med heste i den her village. Nå. Kom, min hest forsvandt. Frederik? Forsvandt den? Frederik? Er han forsvandt? Bare blandt, jeg hoppede af min hest, ikke også? Nu er den væk. Nå ja, det er en box, så skal du logge ind og ud. Det sker så tit. Det er virkelig tænderne. Jeg har nu. Frederik? Godt nok. Gider ikke det der. Det sker nogle gange. Ja tak, mand. Frederik, du skal ind her. Åh nej, nu kommer jeg til at lukke deres heste ud. Nå, ja okay. Jeg kan virkelig ikke finde nogen slimes her. Jeg er deres village lige nu. Okay. Jeg går lige ind til. Så. Kom, så. Jeg kommer til at lukke en af deres heste ud. Åh, det går nok. Ja. Tænk at... Altså, vi kommer alligevel til at tage deres ting lidt. Hvad mener man lige om lidt? Der er gratis mad her, mand. Og eller nu. Det skal vi have. Der er tre endermænd lige her. Lige ved siden af villagen. Hey, hey, lige ude foran villagen. Sådan lidt til siden for den. Der er også en spider. Ude foran lidt til siden. Kan du sige til, hvis du kan se mig, ikke? Ja, men jeg ligger med kæmpe mod den her. Den dropper ikke noget. Der. Hvad ser du? Du er der. Ja, lad os se en af gang. Jeg kommer og redder dig. Let's save you. Ej, jeg vil dø. De droppede ikke nogen. Der er stadig en tilbage. Ja, der er en tilbage. Jeg tager den så. Godt nok. Den er stegtosset nu. Den droppede en. Droppede den? Gør den? Har du en? Jeg synes, jeg samlede et eller andet op. Samlede du den? Jeg har ikke nogen. Jeg synes, droppede et. Den så... Der var et eller andet. Der var en sunflower, hvis det er det, du tænker på. Okay, du fik en solsik. Ja. New recipes unlocked. Sådan. Thank god. Okay, nu står solen op. Tre, og så fik vi ikke nogen. Og det er altså også uheldigt. Ikke rigtig heldigt med os, men hvad siger du til, at vi tager tilbage til villagen, og så slår vi lejr her for nu? Ja. Det er nok en god idé. Også selvom der er en eller anden skelet herinde. Hold op. Der er en klokke mere. Det skal vi have. Vi skal have så mange klokker. Ja, jeg skal bruge alle de klokker til, men det skal vi have. Godt. Det skal vi selvfølgelig have. Så vi siger tak til landsbyen for deres gæstfrihed, og jeg er ked af, at jeg lukkede deres hvide hest ud. Som den står lige nu og prøver at komme ind i et hus. Tag alle deres ting, men ellers... Jeg ved ikke helt hvad... Prøv lige at komme over til... Kan du se, hvad min heste laver? Din hest? Wow, ja, prøv at komme med. Den drejer godt nok rundt, den der. Jeg ved ikke, hvad de laver, de der to. Hvorfor drejer den så meget rundt? Nå. De hygger sig. Altså, min hest har fundet sig en ny ven i hvert fald, det er helt sikkert. Nej, du skal ikke ud. Jeg troede, min hest skulle være ven med den. Det bliver den også, men... Du skal først tæmme en, og få den sadel på den. Okay. Uh-huh. Vil du lave en outro her, så? Ja. Okay. Jamen, det var episode 4 fra Kom Kina, Spark Plans Eventyr. Det er ret spændende, faktisk. Nu har vi fået heste. Eller, du har fået heste, så... jeg får i hvert fald en i næste episode. Det er sikkert. Måske. Men i hvert fald... Ja, så vil vi egentlig bare sige tak, fordi I sad og kiggede med på den her video. Og hvis I godt kunne lide den, så må I da gerne smide et like. Og så subscribe til både mig og Kim.
Og så er der egentlig ikke at sige, end at vi ses til næste video. Hvor vi dræber dragen, og så bliver det endelig jul. Ja, præcis.